ikke til det. Nej, det er godt, de ikke ruller så meget op. Nå, kæft, man kan lægge hårdt så meget. Skal lige prøve at rulle dem op? Det gør ikke ondt. Hvad? Nå, jo. Det gider jeg næsten ikke filme det. Jesper, spænd i benet. Gør jeg også? Jamen, så skal man have en til at holde ham ude. Så hold deroppe. Du kan ikke være her. Hold hans krop til sted. Skal jeg holde hans krop, eller hvad siger du? Sæt dig på ham. Men det kan strække så meget. Nej, vent. Løsne lige. Det kan jeg ikke. Vi skal lige rulle dem op. Det var en gang ned. Man, no pain.